Jeg er enig med de borgerlige. For knap 4 år siden blev jeg statsminister. Det er en menneskelig tragedie. Danmark er tilbage på sporet. Det er endnu en urigtig påstand. Jeg har jo aldrig været socialdemokrat. Jeg har fra dag 1 haft et klart mål. Svagere fællesskab, fattigere velfærd for de mange, kampen mod vores velfærdssamfund. Kære partifæller, vi gjorde det! Vi vil have en betalingsring. Vi skal i gennemsnit arbejde en time mere om ugen. Kollektiv trafik skal være bedre og billigere. Hold op! Jeg mener ikke, vi har lovet noget, vi ikke holder. Der er én ting, der ikke kan diskuteres, og det er, at vores regering kun bringer ødelæggelse. Og samlet set er vi parat til at bruge 5 milliarder kroner ekstra på spaghetti. Sådan skal det være. Svindel og humbug, det er et middel. Og vi har lige fremlagt en meget ambitiøs sundhedsplan. 60.000 kroner på sundhed i de nærmeste år. Seriøst. Så vi siger nej tak til sund og solid økonomi. Det skal være slut med velfærdssamfundet, vel at mærke, uden sammenhæng. God aften. For 3 måneder siden fik Danmark en ny regering. En regering, som er trådt til i en krisetid. Vores mål er at bringe Danmark sikkert gennem krisen. Og hvis man så troede, at det var en vision for Danmark, så bliver man selvfølgelig skuffet. Man troede, det var en socialdemokratisk ledet regering. Nej. Vi vil gerne have, at der er dårligere uddannelse, dårligere økonomi, dårligere velfærd, dårligere vækst. Kære partifæller, vi gjorde det! Vi skal heller ikke glemme den dårlige nyhed. Vi har en socialdemokratisk ledet regering. Danmark er i en dyb krise. Sådan skal det være. Det er Socialdemokraterne,